det hedder nok en folkekirke, fordi at man ligesom har frit lejde der. Jeg ved ikke særlig meget om menighedsrådet. Jeg tror, det er noget, man går ind og hjælper folk. Og der er også mange andre aktiviteter, såsom litteratursamlinger, eller der er sangaftener og andet, som folkekirken også tager sig af. Ikke umiddelbart ved jeg lige, hvordan folkekirken den ledes. Jeg tror, det er bare det er præster, men der er selvfølgelig noget menighedsråd og noget. Der er nok nogen, der sidder med det. Det er noget med administration af folkekirken. Det er noget med kirkegårdene og vedligeholdelsen af kirken og sådan nogle ting. Det må være lidt foreningsagtigt på noget af det i hvert fald, at der er folk, der stiller op for at lave det arbejde, der nu skal laves til det. Vedrørende menighedsvalg, jeg mener, jeg har hørt det, men hvor jeg lige har det fra, det kan jeg ikke lige svare helt 100% på. Der er jo sådan en valgaften. Er det hvert 4. år eller sådan noget? Det ved jeg slet ikke. men man dukker bare op og stiller op, så vidt jeg ved. Men ellers kunne jeg synes, det må være et drødhamrende spændende job. Jeg ved ikke engang, om det er frivilligt eller om det er på lønbasis, men ja, det tror jeg godt, jeg kunne.